irriterende, at han ikke husker aftalerne, som han selv har lavet ved mig. Torsdags glemte han det også, at han skulle hjem til mig, efter han havde holdt sin hjemmedag. Og der ventede jeg også på ham. Det synes jeg bare ikke er i orden, at han ikke overholder sin arbejde.